fjord på Marseille, og så får du stille den alle sommer. Der er sådan en gang, og bedre på den bolle, du ved. Så snart kommer vi ikke altså. Der er sådan en SRK i fanden. Og jeg er med at komme med et gav, og det er gav nu for at kaste. Hun må måne mig, det er nok på at kaste. Og jeg må hjælpe mig til at få dig i det i fanden. Men når man bare er det, er det ikke at få pløj sin i lappet fanden. Det er bare